Rigtig godt nytår, og velkommen til TVM i 2018. Her er det Lolland Falsters lokal-tv, der er klar til at tage fat på endnu et år. Og vi lægger ud med TVM-nyhederne. Der var forleden pressemøde, der NFH bød indenfor i Jyske Banks lokaler. Der blev præsenteret nye kontrakter og nye sponsorer. Det har været vigtigt for det hele, både uden for på banen og også på banen. Så det var vigtigt for os at forlænge med dem og få lov til at beholde dem et par år til. Så det lykkedes, og det er vi glade for. Vi skal også på en julebankomarch i Nakskov. Det er vandreforeningen Strejferne, som stod bag denne. Og så har der været stort boksestævne i Nykøbinghallen den 29. december. Nytårsboksning, og det er Nykøbing Falster Bokseklub, der stod for det. Jeg har forventninger til, at vi får en 800-1000 tilskuere, og så får vi masser af underholdende boksning, og dramatik og knaldhårde fights. De engelske bokser, de giver sig ikke en tomme. Og så vender vi tilbage til pressemødet for Nykøbing Falster håndboldklub, hvor vi fik et interview med spillerne Johanna og Natalie Vestberg, som har forlænget deres kontrakter. Jamen, det er en virkelig hyggelig by. Altså, når vi er hernede og træner, særligt om sommeren, så er det super hyggeligt at gå omkring i byen, og det er flot nede ved vandet, og jeg kan virkelig lide den. Jeg synes, altså, det er hyggeligt. Og så slutter vi vores første udsendelse af med en koncert med Nykøbing Falster Garden, som giver koncert på Lindeskovskolen i Nykøbing. Rigtig god fornøjelse med TVM. Her er TVM-nyt med lokalnyt fra Lolland og Falster. Fredag den 29. november havde NFH, Nykøbing Falster håndboldklub, indbudt til pressemøde. Så står jeg her med Jakob Larsen, cheftræner for NFH, og der har været sådan et pressemøde i dag hos Jyske Bank, hvor dels der blev præsenteret sponsorer og to spillere, ja ikke nye spillere, men forlængelse af kontrakter. Kan du sætte lidt ord på det? Ja, altså det er jo to søstre, Emily og Johanna Vestberg, som har været i NFH en årrække nu og har gjort det godt. Specielt den her halvdel, vi har spillet nu, har de været rigtig, rigtig vigtige for truppen. De har været vigtige for det hele, både uden for på banen og også på banen. Så det var vigtigt for os at forlænge med dem og få lov til at beholde dem et par år til, så det lykkedes, og det er vi glade for. Og var det ellers nogle kontrakter, der udløb her efter den her sæson? Ja, de udløb jo her til sommer, og som Henrik Hansen, vores formand, også sagde, så er det blevet tidligere og tidligere, at man er på færre. Og vi vidste også godt, at Johanna, som normalvis ikke har spillet så meget på det svenske landshold tidligere, jamen der har været større konkurrence, og hun har været lidt yngre, nok skulle få en større rolle i år. Det fik hun også at spille rigtig, rigtig mange minutter til det netop overstået VM og gjorde det godt, og de kom jo helt til bronzekampen. Så når man gør det og præsterer på et landshold, der går så langt, så bliver man interessant for rigtig mange andre klubber end bare NFH. Så derfor var det også vigtigt for os, at vi kunne få lukket den ned, og det er ikke nogen hemmelighed, den har været på plads heldigvis et godt stykke tid inden det her pressemøde, og det er vi glade for, fordi at verden kunne have set anderledes ud, hvis ikke det var på plads. Og men så ved vi også, at hun er glad for at blive her, eller være her, og bor i København, og har en kæreste, der arbejder lige over på den anden side af sundet, så det har været heldigvis nemmere for os at overtale til at blive, fordi hun også er glad for det sportslige at sætte op, og fans der hernede, fordi det passer godt det ene i det hele. Og når storesøster også gerne vil blive, så er det også nemmere for at overtale lillesøster, fordi de godt kan lide at være i samme klub, og jeg synes også, de gør det godt sammen, fordi at de styrker, de har, dem kan ligesom få overbragt til de andre spillere, fordi de altid er professionelle i deres tilgang til tingene. De træner godt, de går forrest både til træning og til kamp, og det er vigtigt at have sådan nogle typer, som ligesom kender gamet og kender det indenfra. Lidt senere her i udsendelsen viser vi et længere indslag fra pressemødet fra NFH, hvor vi blandt andet taler med Emily og Johanna Vestberg. Vandreforeningen Strejferne i Nakskov har afholdt deres julemarch 2017. Det foregik tirsdag den 26. december, og julemarchen indeholdt også banko, som var med ude på ruterne. Der var start fra klubbens lokale i Klostergade, og man kunne vælge mellem to forskellige ruter. En på 5 km og en på 10 km. På begge ruter kunne der så spilles banko, når man kom rundt. Der var omkring 40 personer, der havde tilmeldt sig og gik med på de to veltilrettelagte ruter. Der var stop på Skansen, hvor man kunne nyde kaffe, gløgg og æbleskiver, og så gik turen igennem Færgelandsparken og det gamle jernbanespor og igennem Indrefjorden til Rødbyvej.
Traditionen tro blev der mellem jul og nytår indbudt til nytårs boksegala i Nykøbinghallen. Så står jeg her med Anker, formand for bokseklubben i Nykøbing, og det er jo den helt store aften i dag, fredag her, før nytår. Kan du fortælle lidt om, hvad der skal ske i dag? Ja, vi holder vores årlige boksegala, som er en tradition gennem de sidste 9 år, hvor vi holder et boksestævn mellem jul og nytår og prøver på at finde det bedste boksning frem, som der kan skaffes. Og i år har vi besøg fra en klub fra 40 km nord for London, der hedder Hotbox. Og de kommer, der bliver 9 dansk-engelske kampe, og de drikker sig fra fjervægt op til supersværvægt. Og den tungeste engelske bokser har vi lige vejet ind, har vejet 112 kilo, så han skal møde den danske mester fra Gladsaxe, Anders Krogh, i supersværvægt, så det bliver sjovt. Så man kan godt forvente, der kommer nogle heftige boksekampe? Helt sikkert. Det er, jeg har set dem, jeg mødte dem i Hillerød. Bokskop fra lige først i oktober måned, og tog kontakt til dem og spurgte, om de var interesseret i at komme til Nykøbing og være med i vores årlige gala. Og det indvilligede de i, og så har vi så arbejdet lidt frem og tilbage. Og så opstod der lidt problemer med det finansielle, men vi skaffede en sponsor, KF Tømmer. Han har sponsoreret boksestævnet i aften til de engelske bokser og deres flybilletter, så det er vi meget taknemmelige for. Det sparer os for en hel del kroner. Og det er jo et stort arrangement, og det trækker jo mange lokale til, men jeg ved, der kommer også masser af publikum helt fra Sjælland. Ja, jeg ved, der kommer, ja, det længste fra, det er Gilleleje. Det kan næsten ikke komme længere væk fra Sjælland. Og så kommer der fra Roskilde og København, de har meldt deres ankomst. Der kommer nogle biler fyldt med supportere til deres bokser, så det bliver hyggeligt og sjovt i aften. Og vi er jo også på her fra TVM. Vi skal jo dække det tv-mæssigt, så man kan følge med på storskærmen. Og så vil vi her i det nye år jo vise nogle klip fra boksekampen også, hvor man har mulighed for at kan se noget. Hvad har du ellers af forventninger til i aften? Jeg har forventninger til, at vi får en 800-1000 tilskuere, og så får vi masser af underholdende boksning, og dramatik og knaldhårde fights. De engelske bokser, de giver sig ikke en tomme, hvis det skal være slemt før, at de går i gulvet, eller de tager en tælling, eller noget som helst. Så de har et eller andet i sig, der siger, never give up. Og det følger dem. Det er lige meget, de bokser i Danmark, England, eller i Sverige, eller hvor det er, du ser dem. Så har de den der indvendige fight i sig, ikke også, som de lige pludselig kan brænde ud. Så det bliver enormt spændende i aften. Ja, vi er i gang med sidste omgang, og det er... Og her ser du klip fra en af kampene ved det store nytårsboksegala. Men i løbet af de kommende uger kan du her på TVM se mange flere uddrag fra det store boksestævne i Nykøbinghallen. Og dermed slutter vi årets første nyhedsudsendelse her fra TVM. Nu skal vi tilbage til pressemødet hos Jyske Bank. Det var NFH, Nykøbing Falster håndboldklub, som havde budt indenfor. Velkommen til pressen, fans, NFO-partnere, samarbejdspartnere, NFO's frivillige. Velkommen til Danmarks bedste publikum. Her i efteråret der har vi haft mange snakke med vores egne spillere, og selvfølgelig har vi også haft mange snakke med spillere rundt omkring. Alle mulige slags. Mig og Jakob har snakket med alle mulige agenter. Vi har snakket med forskellige spillere. Jakob har set rigtig meget YouTube. Vi har endda haft en spiller op, og det kunne vi se, det er ikke nogen hemmelighed, at træne her i de sidste par dage nede i LaLandia, for at se, om det svarer til de klip, han har set på YouTube, og det må han jo selv svare på, om han synes, det har været okay. Vi har tegnet kontrakt med hende frem til den 30. i 6. 2020. Emily Vestberg! Ja, men for jeg bare, jeg elsker Nykøbing, og jeg elsker den her klubben, og alle omkring holdet, og jamen, bare, jeg synes, det er en sådan god klub at være i, og jeg er virkelig glad for alt her omkring, så jeg er bare virkelig glad for det. Endnu en spiller skal præsenteres til den fremtidige NFH-trup. NFH præsenterer en af de farligste venstrebacks i ligaen. Hun er svensk landsholdsspiller. Og ved VM i Tyskland. Ved VM i Tyskland, der så vi, hvor stærk og farlig hun er i sit arbejde på venstreback. Vi har forlænget med hende i yderligere 3 sæsoner frem til 2021. Johanna Vestberg!
Hvad så, Johanna? Jamen, hvad så? Er du glad? Ja, jeg er rigtig glad. Vi er også glade. Ja, det er godt. Nu skal vi jo slås med dig i 3 år mere. Mm. Det bliver hårdt. Hvorfor det? Jamen, jeg er rigtig glad for det, og hvor har det, og kan virkelig lide klubben og alle mennesker omkring, og jamen, træner og holdkammerater, og ja, det hele, så jamen, det passer mig perfekt. Så du har det godt? Jeg har det rigtig godt. Nu kan man sige, at du kunne have gjort ligesom søster, og så bare lige have nappet 2 sæsoner. Hvorfor 3? Ja, vi skal ikke være ens hele tiden, så det ja, så det vil jeg ikke. Det føltes rigtigt. Er det fordi, du tror på fremtiden? Jeg tror på fremtiden, og jamen, som jeg sagde, så har jeg det rigtig godt her. Og jeg tror, at vi, hvis vi får kontinuitet på holdet, og, så tror jeg nok, at vi skal vinde flere DM-guld. Mine damer og herrer, lad os også lige møde en af taktikerne bag holdet og den daglige træner, vores cheftræner, Jakob Larsen. Jakob, traditionen tro, 1 stikord, og så går jeg 10 minutter. Jakob, kan du ikke fortælle lidt om, hvad det der med troen på fremtiden, det her med at få noget stabilitet ind, nu har vi fået Emily og Johanna præsenteret her i dag. Hvad giver det dig at arbejde med, og hvordan ser du fremtiden i det perspektiv? Jo, men jeg er altid positiv på fremtiden. Det har altid været. Og specielt de to her, som står derovre, de er vigtige i vores bestræbelser på at hvad skal man sige, have resultater. Vi vil gerne langt i alt, hvad vi spiller i, og synes egentlig ikke, at vi, jeg ved godt, at vi er meget tilfredse med den sæson, men der bliver spillet nogle spændende kampe senere i dag, som jeg er om over, vi ikke er med i. Det gør I også, tror jeg. Men man kan også godt komme i semifinal, selvom man bliver nummer 5, 6 eller 7 eller 8 i ligaen. Så på en eller anden måde, så skal man ikke afskrive noget. Så det vil vi gerne, og de her 2 piger, der står der, de er garanter for, at vi nok får resultater også i fremtiden, fordi at de kan så mange ting. Den ene kan jo alt. Det er multitool, det er min værktøjskasse. Jeg snakkede med hende før ved opstarten af sæsonen, efter en træningsturnering over i Skjern, hvor hun ikke havde været på banen særlig meget i en af kampene. Så spurgte hun, hvad er min rolle i år? Så sagde jeg, bare rolig, du skal nok få spilletid. Og det har hun også fået. Og det er jo en fornøjelse. Det er en fornøjelse at have en spiller, der kan spille alt, fordi at det har du brug for. Lige meget hvor vi mangler, så kan hun spille der. Jeg vil våge på, at hvis hun satte hende ud på højre fløj, så kunne hun også godt score et mål derudfra. Og hvis vi mangler en målmand en dag, så kunne hun også godt tage bolde. Det må være meget simpelt, tænker jeg. Nej, altså, så hun er virkelig rar at have i værktøjskassen. Det er vigtigt at have en masse redskaber den. Og Johanna er jo det, man kalder en rendyrket skytte. Kan en masse ting på det skud. Og vi har snakket meget om det her med stabiliteten, og det ved I også godt, at der måske har manglet en stabilitet i vores sæson. Og det hænger meget sammen med de kampe, hvor Johanna rammer et stort niveau, så vinder vi stort set altid. Og de kampe, hvor hun måske brænder for meget, der har vi svært ved at score mål, fordi vi har jo i princippet ikke andre rendyrkede skytter på venstre bakke end Johanna. Og derfor så er vi meget afhængige af, at hun præsterer. Men jeg synes, at hun har gjort det rigtig, rigtig fint. Jeg synes også, at stabiliteten er blevet langt bedre. Og vi også snakker meget om det her med at egentlig være ligeglad med, at man brænder under skud. Når man er så godt skydende, som hun er, så skal hun bare blive ved med at skyde. Og så skal man selvfølgelig variere skuddet så meget som muligt, fordi de dage, hvor man er lidt stresset i hovedet, der kommer til at skyde meget, det vi kalder til den samme side, og det ved målmanden jo godt. Så det der med at øve sig i at skyde andre steder også i de perioder, man er presset, også gerne skyde opad. Det er lettere sagt end gjort. Det er lettere sagt end gjort. Og så synes jeg, det glædede mig rigtig meget, da jeg så VM. Jeg undrede mig meget over, at landstræneren for svenskerne ikke brugte hende så meget den første kamp, hvor de tabte. Så jeg sendte nogle vibrationer op i himlen og sagde, brug hende nu mere. Ja, selv tak. Så står jeg med de 2 søstre, Johanna og Emilie Vestberg, og I har jo forlænget kontrakt med NFH her i dag, og du har forlænget 2 år, og du har forlænget 3 år, er det korrekt? Ja. Hvad er årsagen til, at I har valgt at forlænge? Jamen, for at jeg har det virkelig godt her i NFH. Jeg synes, det er en klub, som vil rigtig meget, og har en tro på den håndbollen, vi spiller, og alt omkring klubben er bare super fedt at være en del af, så... Og kan godt lide trænerne og pigerne, og så jeg synes, nej, det var derfor.
Og nu har I jo spillet her i nogle år efterhånden, og I er også blevet faktisk gode til at tale dansk, så man kan forstå, hvad I siger. Det er jo dejligt, så vi ikke behøver at undertekste interviewet. Men I bor jo ikke hernede, nogen af jer, vel? Nej, vi bor i København, så vi kører hernede 2 gange om ugen, og så tager vi i København. Og der er ikke nogen problemer, I skal køre den tur? Nej, det synes jeg ikke. Vi kører altid sammen med nogle piger, så vi fire, der kører vores bil, og altså, den turen går faktisk rimelig stærkt. Så synes jeg, det er et godt koncept, at vi bor over på Hotel Falstad, fordi vi er sponsor til klubben, og spiser morgenmad sammen, og har lidt taktik, og træner, og sender det resten i København. Så det fungerer meget fint. Og I nævnte jo også før her, at I synes jo godt om landsdelen her og Nykøbing, og I faldt godt til her. Hvad, kan I sætte nogle flere ord på, hvad I synes om byen her? Jamen, det er en virkelig hyggelig by. Altså, og når vi er hernede og træner, særligt om sommeren, så er det super hyggeligt at gå omkring i byen, og det er flot nede ved vandet, og jeg kan virkelig lide den. Jeg synes, altså, det er hyggeligt med sådan, hvis man ligner med København, som er sådan en stor by, og det er mange mennesker, og propper med folk, så i Nykøbing, så det er mange, som siger hej på gaden, og bare, ej, godt spiller, det går i kampen, og så det er virkelig hyggeligt. Og nu har I jo haft lidt juleferie, nu kan jeg næsten regne ud. Der har ikke været nogen kampe her på det sidste, er det korrekt? Ja, det er korrekt. Og jeg har jo været med i Sverige med slutrunden i VM. Så vi har haft 3 dage nu her på Lalandia. Og så holder vi lidt præcis træningslejr, så holder vi lidt nytår nu her den her weekend. Og så er vi gerne i gang igen på mandag, og så er det kamp onsdag mod Odense. Så kører ligaen igen, og også Champions League. Har I nogen mavefornemmelse om, hvor langt I kan gå i Champions League? Jamen, jeg synes, at hvis vi spiller, som vi har gjort på den niveauen i Champions League under efteråret her, så tror jeg og håber, at vi kan nå en kvartsfinale. Det er et godt hold, vi møter med på hjemmebane i næste eller Nykøbing, så der kan alt ske. Vi har en sådan stor opbakning, så der tror jeg, at vi kan ruste noget af holdene. Og helt sidst, er der noget, I vil sige til de lokale seere og de lokale fans af NFO? Men bare blive ved med at komme på vores kampe og happe på os, og hvis vi er i byen, sige hej, det er bare sjovt. Men ja, framförallt bare, det er så fedt at ha den opbakning omkring holdet. Det tror jeg faktisk ikke, at man kan finde på et andet sted i Danmark, og især virkelig ikke i Sverige, så det er bare fantastisk, at vi to får være en del af det her i 3 år med. Og vil du også tilføje noget? Jamen bare tusind tak for al opbakning. Det er helt fantastisk. Og det skrives i aviser og på fjernsyn hernede. Det er bare helt fantastisk at få en del af, og vi sætter stort pris på al den opbakningen. Så må I have rigtig god held og lykke med jeres fremtidige kampe, og rigtig godt nytår. Ja, tak lige meget. Så står jeg her med Jakob Larsen, cheftræner for NFH, og der har været sådan et pressemøde i dag hos Jyske Bank, hvor dels der blev præsenteret sponsorer og 2 spillere, ja ikke nye spillere, men forlængelse af kontrakter. Kan du sætte lidt ord på det? Ja, altså det er jo 2 søstre, Emily og Johanna Vestberg, som har været i NFH en årrække nu og har gjort det godt. Specielt den her halvdel, vi har spillet nu, har de været rigtig, rigtig vigtige for truppen. De har været vigtige for det hele, både uden for på banen og også på banen. Så det var vigtigt for os at forlænge med dem og få lov til at beholde dem et par år til. Så det lykkedes, og det er vi glade for. Og var det ellers nogle kontrakter, der udløb her efter den her sæson? Ja, de udløb jo her til sommer, og som Henrik Hansen, vores formand, også sagde, så er det blevet tidligere og tidligere, at man er på færre. Og vi vidste også godt, at Johanna, som normalvis ikke har spillet så meget på det svenske landshold tidligere, i og med, at der har været større konkurrence, og hun har været lidt yngre, nok skulle få en større rolle i år. Det fik hun også at spille rigtig, rigtig mange minutter til det netop overståede VM og gjorde det godt, og de kom jo helt til bronzekampen. Så når man gør det og præsterer på et landshold, der går så langt, så bliver man interessant for rigtig mange andre klubber end bare NFO. Så derfor var det også vigtigt for os, at vi kunne få lukket den ned. Og det er ikke nogen hemmelighed, den har været på plads heldigvis et godt stykke tid inden det her pressemøde. Og det er vi glade for, fordi at verden kunne have set anderledes ud, hvis ikke det var på plads. Og men så ved vi også, at hun er glad for at blive her, eller være her, og bor i København, og har en kæreste, der arbejder lige over på den anden side af sundet. Så det har været heldigvis nemmere for os at overtale den til at blive, fordi hun også er glad for det sportslige at sætte op, og fans der hernede, fordi det passer godt det ene i det hele. Og når storesøster også gerne vil blive, så er det også nemmere for at overtale lille søster, fordi de godt kan lide at være i samme klub, og jeg synes også, de gør det godt sammen, fordi at de styrker, de har, dem kan ligesom få overbragt til de andre spillere, fordi de altid er professionelle i deres tilgang til tingene. De træner godt, de går forrest, både til træning og til kamp, og det er vigtigt, at der er sådan nogle typer, som ligesom kender gamet og kender det indenfra. Og man kan kalde det, selvom det er et stort ord at bruge sådan en kulturbærer, så har de været her nogle år nu og ved, hvad det handler om, så derfor er det også vigtigt, at man har de her, der ved, hvad det hele handler om og kender rytmerne hernede. Så det var vigtigt for os at få dem forlænget, og det er jeg glad for, at det lykkes.
Og man kan jo netop også sige, at efter sidste sæson, der var jo flere vigtige spillere, som jo forlod klubben. Og der var mange, som der spåede, at det ville blive hårdt for NFH her i efterårssæsonen at rejse sig igen. Men det er jo faktisk gået ganske udmærket. Ja, man kan sige, selvom vi ligger på en femteplads, som ikke syner så meget, så er det jo kun med 4 point op til nummer 1, 2 point op til nummer 2. Så det er en meget tæt liga. Jeg synes, der er en 6-7 gode hold, som kan vinde over hinanden på gode dage. Og det vil sige også, at der er en 6-7 hold, man godt kan tabe til, altså hver gang man spiller mod dem. Så der er ikke langt mellem en 8. plads i ligaen og en første plads. Det er der faktisk ikke. Og sådan som ligaen skruer sammen i år med det her slutspil, hvor 8 hold går i slutspil i 2 puljer af 4, der handler det først og fremmest om at komme i slutspillet, altså blandt de 8 bedste. Så får man point med, det er lidt teknisk det her, så får man point med, hvis man bliver nummer 1, 2, 3 eller 4, henholdsvis 2 point, hvis man bliver 1 og 2, og 1 point, hvis man bliver 3 og 4. Og det er vigtigt, fordi at, så spiller man det her slutspil, hvor man så har de her point med i slutspillet. Så det ene point, man så eventuelt kunne få med på en 3. eller 4. plads, kan blive rigtig, rigtig vigtigt i forhold til at komme i en semifinal. Så vi vil gøre alt, hvad vi kan for at komme op og prøve at få et point med. Men så ved vi også godt, at det ikke er umuligt, selvom man ikke skulle få point med. Så nu handler det om at prøve at spille så mange gode kampe, vinde nogle af de her kampe, som vi ikke vandt sidste år. Det er blandt andet Randers, tabte vi ud, den vil vi gerne vinde hjemme. Vi taber København ud, den vil vi gerne vinde hjemme. Vi taber Midtjylland ud, den vil vi gerne vinde hjemme. Så vinder vi hjemme over Odense. Vi vinder ud over Esbjerg, der vil vi også gerne vinde hjemme over Esbjerg. Ud over Odense kunne være en fantastisk sjov kamp at vinde her på onsdag. Men man må også være bevidst om, at det kalder sig gøre at tabe i en stærk liga. Så det handler om at prøve at holde sin sti rent på hjemmebane. Vi har flere hjemmebanekampe i anden halvdel, end vi havde i første halvdel. Og det vil sige, at der burde være et par point mere i banken, når vi når til slut. Og derfor så kunne vi også godt tænke os at snige os op på en fjerdeplads. Men først og fremmest er man blevet top 8. Og det her den halvdel, vi går ind i, bliver rigtig, rigtig spændende, fordi det bliver en meget, meget tæt liga. Og hvis vi nu kigger lidt mere på sikring af spillere her fremadrettet, nu kan man sige, at de to Vestberg-søstre, de er jo så blevet forlænget henholdsvis 2 og 3 år. Er der andre nøglespillere, som der står her ved den slutning af den her sæson og skal forlade klubben, hvis ikke man får forlænget kontrakten? Ja, vi har jo begge vores fløje, Lærke Nolse, som jo også figurerer i bruttotrum på danske landshold, har kontraktudløb til sommer. Der er også rift om hende. Vi byder selvfølgelig ind i kampen. I den her verden, der er det tit agenter, der ligesom styrer. Jeg siger ikke, de styrer showet, fordi at, det er jo spilleren sidste ende, der bestemmer tingene. Men agenterne får at vide, hvis spilleren er interessante, og hun er interessant for mange andre klubber end os. Så har vi Ayaka Ikara, vores japanske tornado ude på højre fløj, som har spillet fantastisk VM. Og det, hun har spillet så godt et VM og været den mest scoringssikre højre fløj og scoret masser af mål, gør hende også interessant for alle andre end kun os. Så det er jo 2 nøglespillere, som er kontraktudløb, som vi rigtig gerne vil beholde. Det ved de godt, og det ved deres agent også godt, og lige nu kører der sådan et spil i kulisserne selvfølgelig. Om det lykkes, det må tiden vise. Sara har meddelt, hun tager til Midtjylland, og derfor skal vi også have fundet en streg, og vi er i dialog med nogle stykker, og håber også på, at vi kan lukke en dygtig streg inden for fattig længe. Og så, når vi forhåbentlig så får gjort det, så er der ikke meget, der mangler, før det hele falder på plads, fordi vi gerne vil være 14 spillere i truppen, og lige nu er der kontrakt, som vi ikke har regnet ud med 8-9 stykker. Og nu nævnte du så... nu tabte jeg lige tråden. De 2 sekunder. Nu nævnte du så ligaen, og hvordan I fremadrettet gerne vil vinde over nogle hold, som I tidligere har tabt til. Men en anden stor turnering, som jo kører i øjeblikket, det er jo Champions League. Kan du sætte et ord på det? Ja, altså vi er jo gået videre med de her 2 point. I og med, at vi vandt over Bukarest hjemme og Krim hjemme. Og der kommer det her, hvad kan man kalde det, mellemrundespil, hvor det handler om at komme i kvartfinalen. Det kræver 2 sejre, som jeg lige kan regne det ud, alt efter hvad der sker med de andre hold, og hvordan de vinder og taber til hinanden. Og kan vi få 2 sejre ud af de her 6 kampe, vi kommer til at spille, så tror jeg på, at det måske rækker. 3 kan også godt være, der skal til, og det vil vi selvfølgelig også gå efter. Jeg har sådan en tro på, at vi kan overraske en gang på hjemmebane over enten Rostov eller Gør. Håber jeg i hvert fald på. Kan vi så overraske ude i Midtjylland, vinde over Midtjylland hjemme, så er der jo 6 point. Sat sammen med de 2 point, vi har i forvejen, så kan man godt regne ud, at så ligger en kvartfinale og venter på os. Men det kræver, at vi laver de her overraskelser. Det kræver, at vi kan vinde over Midtjylland ude og hjemme. Kan vi ikke det, så håber jeg i det mindste på, at vi kan spille nogle gode kampe og nogle seværdige kampe. For det er ikke nogen skam at tabe til hold, der er dygtigere end os, hvis vi har præsteret på vores maksimale niveau. Og Gjøre på papiret er jo et langt stærkere hold end os. Det er ikke nogen hemmelighed. Rostov Don er også et
langt stærkere hold end også på papiret. Omvendt så ved jeg også godt det her med at rejse langt og sådan nogle ting, det er noget andet. Så hvis vi kan få fyldt vores Næstved Arena, som vi spiller i, når vi spiller Champions League, til bristepunktet og lægge maksimalt tryk på det hele, så er der altid muligheder. Det så mod Bukarest, det så mod Krim, vi vandt over de polske mestre også, så det er en god hjemmebane. Så vi håber på, at vi kan gøre en god figur der på hjemmebane. Og så handler det om, hvad vi kan så på udebane og hvad vi kan mod Midtjylland. Og det bliver selvfølgelig muligt at spore om lige nu, men vi gør alt, hvad vi kan for at snige os videre, for det kunne være helt fantastisk, hvis vi kunne snige os blandt de 8 bedste i Europa. Og det vil sige, nu nævner du Næstved Arena som hjemmebane. Du mener ikke, at det på nogen måde kan have nogen negativ effekt i forhold til, hvis det bliver spillet her i Nykøbing Falster-hallen? Vi må jo ikke spille i Nykøbing Falster-hallen. Hallen er simpelthen ikke dimensioneret stor nok til europæisk håndbold. Det er nogle klare regler, der er fra EHF's side. Så selvom Nykøbing Falster-hallen er en fantastisk hal, Power Arena hedder den jo rigtigt, det er en fantastisk hal og fantastisk hjemmebane, og vi elsker at spille her, så kan vi ikke gøre det i Champions League. Når det så er sagt, så synes jeg også, at Næstved Arena har været fantastisk, fordi at, der kan være 3.000 mennesker, det er cirka det tredobbelte af, hvad der kan være i Nykøbing, og de har været gode til at lægge pres på. Så udover de mennesker, der plejer at komme i Nykøbing, så kommer der en masse fra Næstved, og så kommer der også en masse fra hele Sjælland. Og det har været fedt at spille derinde, og vi har heller ikke tabt endnu i Champions League derinde. Så på en eller anden måde, så har vi det godt i Næstved Arena, og når den er fyldt til bristepunkter, og det virkelig koger, så bliver der også lagt maksimal pres på de hold, der kommer og møder os. Så vi er glade for begge hjemmebaner, og glæder os bare over, at vi kan fylde hallerne, og der er en masse tv-serier, der ser på os hjemme i stuerne, fordi det er også vigtigt for produktet. Og selve målsætningen for Champions League, den har jo ikke været måske så høj fra starten af. Er den blevet ændret undervejs? Nej, vi har jo egentlig opfyldt vores målsætning. Altså, til at starte med, der skulle vi møde Krim, som har kæmpe historie bag sig med masser af Champions League-sejre til følge i deres pokalskab. Så mødte Bukarest, som var forsvarende Champions League-mester. Så skulle vi så møde de polske mester. Vi havde en stor tro på, at vi kunne møde de polske mester og vinde over dem i begge kampe. Det gjorde vi så også, og fik så 4 point. At vi så kunne vinde over Krim i den ene kamp hjemme og var tæt på at vinde over dem udebane, det havde vi ikke helt set komme. Men da vi havde mødt dem på udebane og kun tabt med et mål, så vidste vi også godt, at vi havde en god mulighed på hjemmebane. Så møder vi Bukarest, der havde overhovedet ikke regnet, at vi skulle vinde over dem på hjemmebane. Det gør vi så overraskende, og derfor står vi så med de her point, som vi tager med i det videre spil. Og jeg vil så sige, når vi så kommer til mellemrunden, som vi kan kalde det, så møder vi Rostov Don, vi møder Gjør, som er to fantastiske mandskaber på niveau med Bukarest. De undervurderer så nok ikke nu, efter vi har vundet over Bukarest her i efteråret. Så de vil komme med mere, end Bukarest kom, for jeg tror, vi overrasker Bukarest med vores hurtige spil, og det vi egentlig kunne hamle op med dem rent fysisk i den kamp. Midtjylland kender os og vil være fuldstændig koncentreret på os, så det er sådan en 50-50 kamp, vi spiller, når vi spiller mod Midtjylland. Jeg tror, vi har en lille fordel og en lille favoritværdi på hjemmebane, i og med det hjemmebane, men omvendt, når vi så spiller Midtjylland, så vil det være dem, som er favoritter til at vinde tingene. Så der skal gå meget vores vej, for vi kan få point, og hvis vi spiller 6 tætte kampe og taber snært og ender med ikke at vinde noget, så har det egentlig været succesfuldt alligevel. Omvendt, hvis vi falder helt igennem og taber kæmpe stort og underpresterer, så vil vi være skuffet alle sammen. Og så foretrækker selvfølgelig at spille lidt haltende, men alligevel vinde en 2-3 kampe. Det kunne være ret nok, og så gå videre til en kvartfinale. Det er det, vi selvfølgelig vil gå efter, men vi ved også godt, at det bliver svært. Men NFH har jo overrasket positivt tidligere, så man har jo lov til at håbe, at I kan gå langt, og måske endda hele vejen, hvem ved. Jeg vil i hvert fald ønske jer alt muligt held og lykke, og så må du have rigtig godt nytår. Mange tak, og i lige måde. Velkommen til Nykøbing Falster Gardens housewarming-koncert.
Vi glæder os til at give jer et billede af, hvor garden er lige nu, og også lidt om, hvor vi er på vej hen. For lidt over et år siden stod garden faretruende nær en lukning. Ingen formand, ingen bestyrelse, ingen orkesterledelse, ingen undervisere. Ja, faktisk var der kun 7 medlemmer tilbage. De gjorde til gengæld alt, hvad de kunne for at holde garden kørende. I 11. time trådte der 3 voksne til, som stillede op til bestyrelsen. Det var blandt andet Hanne, der er formand nu. Jeg trådte nogle dage til, efter som orkesterleder, og Helle Holm kom tilbage som orkesterlederassistent. I løbet af foråret fik vi undervisning op at køre, der kom flere medlemmer, og der begyndte også at komme arrangementer igen. Pludselig stod vi også over for en flytning, da vores gamle lokaler på Poul Martin Møllers Vej skulle løbes ned. I stedet er vi kommet herud på Lindeskovskolen, og vi håber at kunne falde på plads også her. Vi har lagt en ny strategi, der skulle få garden til at virke mere appellerende, samt give lidt bredere lydbillede, når nu garden ikke er så stor. Derfor er vi i dag et rent brassband, drumband, og vi er stolte over at kunne præsentere et program for jer i aften på godt en time. Det første nummer er valgt med omhu. Det hedder Part of Me, og når Katy Perry synger, handler det om, at altid er en del af hende, som er hendes kerne. Sådan er det også for os i gardeverdenen. Musikken og fællesskabet bliver hurtigt en vigtig del af hendes liv. Så endnu en gang velkommen, og tag godt imod Nykøbing Falstergarden af 2014. Thank you.
Bang trådte til som fast underviser i september sidste år og har været med til at ændre Gardens profil. Det gør han med dygtighed og med god fornemmelse for, hvad den musikalske besætning kan bære og magte at spille. Vores strategi er som sagt at skaffe flere medlemmer, ved at Garden virker spændende at spille i, så John har været med til at udarbejde repertoiret i samarbejde med Garden selv. Og som vi opdager, er de fleste af numrene nogen, man kan høre spillet i radioen, og som de unge har hørt før, og, kan sige, og som siger dem noget. Og siger man, den har jeg da hørt i radioen, ja, så skal man også sige Michael Jackson, The King of Pop. Det næste nummer er The Way You Make Me Feel, oprindeligt fremført af Michael Jackson. Hvad er det, du spiller på? Jeg spiller på kornet. Og hvor lang tid har du været med i Garden? Snart et år. Og nu kunne man høre dig i baggrunden. Hvor god synes du selv, du er blevet på det her år? Sådan cirka... Ja. Du er jo Nykøbing Falsters Gardens komet, siger de lille komet. Og synes du også selv det? Ja, sådan nogenlunde. Og jeg har hørt, at din mor hun har været med til at spille i Garden før. Hvad spillede hun på? Hun spillede på fløjte. Og hvad synes du om aftenen? Hvordan er den gået, synes du? Den er gået godt. Og jeg synes, jeg har moret mig ret meget. Jeg har haft det sjovt. Er der kommet nogle gode bifald på publikum? Ja. Og glæder du dig til næste gang, I skal spille sådan for sådan et publikum som her i aften? Ja, rigtig meget. Thank you.
Jeg står her med Michael, tidligere lærer her i Nykøbing Falstergarden. Og hvad synes du om aftenen? Jeg synes, det har været ganske underholdende og en rigtig flot koncert. Det har været skønt at se. Og nu er du tidligere lærer, og har de øvet så meget? De har øvet sig rigtig meget. Altså, der er sket utrolig meget de sidste år, og de kan være stolte af deres indsats. Det var flot. Hørte du mange fejl, eller har de fået pudset det ordentligt af? Sådan en aften her hører man aldrig. Og nu går du jo så af som lærer. Kan vi se dig mere og mere hernede som gæst? Jamen det er da oplagt jo ikke. Jeg vil da, selvom jeg takker af nu, så vil jeg da følge dem. Jeg har været her i mange år, så de fylder stadigvæk en del ind i mig. Så selvfølgelig vil jeg da følge dem og komme og klap som aktiv publikummer. Og nu siger du, at det er ligesom en lille familie. Er det ikke hårdt at sådan sige farvel til alt det her? Det er klart. Altså, jeg har været med, siden jeg selv var en lille knægt. Jo ikke? Så det har fyldt meget i min fritid og min hverdag. Så det er da klart. Det bliver da hårdt at sige farvel. Men jeg skal i gang med noget med min egen lille familie, og det glæder mig rigtig meget til.
det er jo sådan, at vi er boet ude på Poul Martin Møllers Vej, men der, som de fleste i hvert fald i Nykøbing ved, så skal det jo rives ned og bygges ny skole. Så vi skulle pludselig have et nyt sted, og så vi kom ud på Lindeskovsskolen. Og jamen, vi synes, at man skal se positivt på tingene, så hvorfor ikke invitere til fest og til housewarming? Så folk, der er kommet, og de har kunne først blive vist rundt i vores nye lokaler, og så har de kunne høre vores musik, Nykøbing Falstergarden, anno 2014. Og hvordan har arbejdet så gået, synes du? Jamen, jeg synes, den er gået rigtig godt. Vi er et meget ungt brassband. For bare et år og en 3-4 måneder siden var Garden tæt på at lukke. Der var kun 7 medlemmer tilbage. Og nu her, lidt over et år efter, så står vi her 17 medlemmer og har brassband og det videre. Så vi var meget nervøse, fordi det er sådan et ungt brassband. Men vi synes, det er gået rigtig godt. Og vi har gjort noget af, at musik skal kombineres med lidt sjov og lidt spas og lidt pudsige indfald. Fordi musik er meget mere end bare noget for ørerne. Så vi synes, det er gået rigtig godt, og jeg er pavestolt af hver eneste af gardisterne. Kan du ikke fortælle os lidt om den udvikling, der er sket, siden du ligesom tog fat? Jo. Når man bliver færre og færre, og Nykøbing Falstergarden har været meget stor. Jeg har selv spillet fra 87 til 97, og der var vi jo mange, mange medlemmer. Vi havde både et tamburkors med fløjter og trommer, og et brassband med almindelige messinginstrumenter, trompeter og trækpersoner og tubaer. Så skete der et generationsskifte, som gjorde, at der kom færre og færre medlemmer, og der er sket en masse ting, så i sidste år var der 7 medlemmer tilbage, og det var rent tamburkorps. Da jeg så kommer til, så tænker jeg, jamen, hvis vi skal appellere til nye medlemmer, vi skal jo gerne være flere, så skal der også være noget musik, der kan farven bredere. Og det kan man ikke med fløjter og trommer. Det er meget militært, så jeg foreslog, at vi gjorde til brassband, og så begyndte vi at spille Emilia med Big Big World, og vi spiller Bruno Mars, og vi spiller Katy Perry, og det har været svært for især de 7 kernemedlemmer, der var tilbage, fordi de har kæmpet med kløerne og det yderste af neglene for at holde garden i gang, og det gjorde de med fløjter og trommer, så det betød meget for dem. Men alligevel så sagde de, okay Carina, vi følger dig, og vi kan godt se din pointe, og jeg synes, det bærer frugt. Nu er vi begynder at få flere arrangementer, og vi begynder at lyde noget. Vi har selvfølgelig lang vej nu, når vi er så unge. Der er nogen, de har spillet siden oktober, og det er ikke lang tid at spille på instrument, men vi begynder at lyde noget, så jeg synes, det er en kolossal udvikling, vi har været igennem. Og her på faldrebet, har du så noget, du gerne vil sige til serien derude? Har I et barn i alderen 7 år og op, eller har I selv lyst, så kom og vær med. Vi har brug for masser af medlemmer, fordi Nykøbing Falster er den største by på Lolland Falster. Det kan ikke være rigtigt, at vi ikke har et stort orkester, som kan gøre dagene festligere til, når der er byfester og noget. Så kom og meld jer ind. Vi starter op igen efter sommerferien på Lindeskovsskolen hver tirsdag. Kom ned og kig, og så finder vi et instrument, om du er ung eller gammel. Vores formand startede jo som 41-årig. Det er aldrig for sent. Kom og vær med. Vi tager gerne imod, og vi er meget rummelige. Thank you.
Og således så årets første udsendelse ud her i 2018. Husk, at du kan finde den på vores YouTube-kanal. Du kan læse meget mere på vores hjemmeside og på Facebook. Hjemmesiden hedder tv-m.dk, og samme adresse er også at finde på Facebook. Vi er tilbage på onsdag kl. 22, hvor vi starter vores kavalkade fra året, der gik 2017. På gensyn.